Hej, og velkommen til. I dag skal vi lave et restekort. Jeg skal bare lige hurtigt ind og finde os inde på Facebook. Og det var der. Sådan der. Jeg har fundet det frem. Jeg har fundet et A5 hvidt karton. Sådan et glat et. Og det er for hobbyboden. Der har jeg købt en stor pakke. Og så har jeg den her, der er fra Hensis Hobbyverden. Og det er den der hedder Florange, og det er jordfarven. Så har jeg et lille rest også fra noget af det hvide karton der. Jeg lavede den der udfordring med at lave så mange kort med et ark 30x30, eller 12x12 tommer, inch. Og der havde jeg sådan en lille rest tilbage, jeg tænkte, den kunne vi jo bruge her også. Så har jeg så fundet NHH Design, deres tillykke med dagen. Og den hedder bare tillykke med blomster A7. Og der tænker jeg, vi skal bruge det der tillykke der. Så skal vi ikke bare starte? Det første jeg gør, det er, at jeg tager den her selvfølgelig. Og det første man gør, det er selvfølgelig lige måler, hvor lang er den. Den er 21. Så det vil sige, at vi skal have 10,5 her. Og vi falser kun. Sådan der. Og så bøjer vi den. Så har vi selve kortet her. Jeg lægger lige den væk. Og vi gør lige sådan der. Kan lige se, om jeg kan fange. Jeg ved godt, at lampen går ned i min plade her. Men jeg skal prøve at se, om jeg kan få lagt tingene der, hvor det er, det der sidder. Og så skal vi så have stemplet tillykke på det her kort her. Som I kan se, så har den været brugt en del gange. Jeg tager en blok frem. Og så prøver jeg at lægge det der tillykke på en linje her. Uden at det bliver for skævt. Sådan der. Jeg tror, det er meget god der. Og så tager vi en sort. Og der har jeg Vassafine. Eller Vassafine. Eller hvordan man udtaler det. Sådan der. Og så trykker jeg bare godt ned i her. Man kan også vente den om og gøre sådan her. Og så sidde og mase ned på. Det kan man også sagtens gøre. Det bestemmer man helt selv. Og så lægger vi den bare over på her. Jeg kommer nok lige til at skygge på skærmen her. Fordi jeg skal jo gerne helst have det ind og ligge. Så den nogenlunde lige her. Jeg tror, den ligger lige. Jeg er ikke sikker. Man ved aldrig med mig jo. Sådan der. Trykker vi godt ned her. Sådan. Og løfter op. Se lige, hvor flot det står. Ta-ta! Jeg finder også lige en. Lægger vi den her herover. Jeg har fundet sådan nogle her til blomsten. Vi skal så have det her til at sidde fast her, men først vil jeg godt lige være 100% sikker på, at det er tørt. Så jeg tager lige min armpistol her lige, og tør. Sådan der. Og prøver lige at køle lidt ned, så ryster jeg på den sådan her. Sådan der. Jeg tager sådan min bogbinder lige. Til at lime teksten fast på mit karton her. Og det her, det er hvad er det nu det hedder, kom nu, linningpapir. Det vil sige, der er sådan nogle knubre på. Jeg ved ikke, om I kan se det der opfra, men den fås i serie med 30x30 og 15x15, mener jeg. Og ellers så kan du købe det i løsvægt,
Og jeg mener også, man kan få det i 6x6. Jeg kan ikke huske det helt. Men ellers gå ind og kig på Hintes Hobbyverden. De har nogle rigtig lækre kartoner liggende. Sådan der. Prøver vi lige den her lidt væk. Og så skal vi have den her til at sidde nogenlunde lige her i. Så det er altid godt lige at gemme sine rester. Fordi så kan man altid lige lave et hurtigt kort her. Hvis papiret så gider ellers. Margot, det gad jeg godt her. Sådan der. Kunne du godt se, hvis det var, det ikke var tørt, og jeg så sidder og gør sådan, jeg så havde det været ud over det hele. Så har vi jo så det her karton, vi falsede til at starte med. Så går der kommet et eller andet blot noget på her. Det lægger jeg på her. Jeg rykker så lidt ud til den ene side her, fordi jeg vil gerne have min blomst til at sidde her. Så den klister vi også fast. Eller limer. Der bruger jeg også bare min bogbinderlim. Sådan der. Så vil jeg helst gerne have lige meget afstand på begge sider her. Og det tror jeg, det passer meget godt der. Sådan der. Så kan man proppe nogle dutter på, eller et eller andet andet. Og så vil jeg godt have min blomst til at sidde her. Og så tænker jeg, så tager vi den store her. Putter lige i midten. Så tager vi dem, der er lidt mindre her. Bare lige lidt rundt om her. Sådan. Og jeg kan ikke huske, hvor jeg har det her fra. De lå bare løst i min stash. I mine ting. Jeg undskyld så meget, at både lys og vindue, det går ned i. Sådan der. Vi lægger den på. Og op til. Så har vi et kort på 10 minutter. Under 10 minutter. Kun 7 minutter faktisk. Så det er jo bare at hoppe ud i det, hvis man gerne vil prøve. Sådan der. Ha' en god dag, og vi ses. Hej hej.